Sebastian. Vi vinder 3-1 over Gentofte i den her vigtige kamp om top 4. Det må I være rigtig, rigtig tilfreds med. Ja, vi er super glade i dag. Vi kommer ikke så godt fra start egentlig ikke de første 40 minutter, men jeg synes, vi stæver op i de sidste 20 og får afsluttet det, vi skulle, og det var dejligt med de 3 point selvfølgelig. Det virkede som om i den midterste del af kampen, at I faktisk helt glemt at skøjte. Er du enig i det? Ja, altså vi manglede specielt, som du siger, der manglede vi lidt intensitet og lidt af det simple spil, men som sagt, så synes jeg specielt i tredje periode, vi kommer tilbage til det og klarer os godt ud af det og får hævet den hjem. Og du får lavet et rigtigt arbejdermål her til aften lige til sidst og afgør egentlig kampen. Kan du ikke lige prøve at beskrive det? Jo, altså vi får lagt pukken ned, og så får Markus prikket den videre, og så kører jeg egentlig bare på mål og får prikket den ind, så det var dejligt at få den prikket ind. Og top 4, det ligner det efterhånden. Vi har slået Herning, Sønderjyske og Gentofte, som var dem, der var lige bagefter os her. Det må jo også være rigtig, rigtig dejligt at få dem sat lidt tilbage. Ja, helt bestemt. Det er selvfølgelig det, vi går efter, og det har været målsætningen fra start. Så selvfølgelig så alle point nu her, det er meget vigtigt, så det er det, vi gør. Og prøver at komme ud til hver kamp og få hævet alle de point hjem, vi kan. Og så var der over 2.000 tilskuere i aften. Det var jo helt vanvittigt til en tirsdagskamp. Det må jo også noget, I kan mærke hernede i boksen. Ja, helt bestemt. Det er dejligt, når der kommer så mange fans. Det hjælper også en til lige at få givet det sidste. Der var så ikke lige i starten af kampen, men specielt til sidst, så hjælper det. Det er jo som en sjette mand, der lige hjælper til. Så det er helt bestemt dejligt, at når der er fyldt op deroppe. Og netop de fans, de får jo meget betydning her fredag og lørdag. Vi skal spille 2 Metal Cup semifinaler mod Aalborg, og vi plejer at have rigtig mange fans med i Aalborg, og vi vil selvfølgelig også rigtig gerne få fyldt hallen op her fredag aften. Hvad bliver det for et par kampe, som vores fans de kan se frem til? Det bliver helt sikkert nogen med fart og krig på. Det er jo lokalt derby, så selvfølgelig der bliver der gået til stolet, og der vil vi gøre alt for at få slået dem ud. Det er helt, helt sikkert. Vi håber det bedste på fredag og på lørdag, og tillykke med sejren her til aften, Sebastian. Jo, tak.